Magnus, eller Kup, som vi kalder, for mig så fremstår han som en meget, meget vigtig spiller og person, og en rigtig god inspiration for mange unge spillere. Kom her til de her 100 kampe i så unge en alder, og også prøvet meget med ungdomslandshold og så videre, så der venter ham helt sikkert, tror jeg, en god karriere og et godt liv, fordi han er ikke bare en god spiller, han er også en rigtig god fyr og en, der har betydet meget for den udvikling, vores både hold og klub har været igennem. Magnus Kofod, spændende bekendtskab, en af de helt unge igennem nye, som man også har rigtig høje forventninger til. Jamen et stort tillykke til Kuf. Det er virkelig fortjent, at han har rundet 100 kampe. Tænk på, mange oplevelser, der ligger der. Og så også et respekt og også tillykke til hans familie, som har været en vigtig del af den her rejse. Så kæmpe tillykke herfra.